prismodtageren, når det er, at vi får vedkommende heroppe. Men jeg er rigtig glad for æren af at overrække årets frivilligpris. Og grunden til det er, at vi vælger at uddele en frivilligpris i Aalborg Kommune, det er fordi, vi rigtig gerne vil sætte pris på nogle af de rigtig gode eksempler i forhold til det frivillige arbejde. Vi har jo et utroligt alsidigt frivilligt arbejde i vores kommune med rigtig mange forskellige foreninger, som er aktive. Der er rigtig mange ældre, der er aktive i forbindelse med plejecenter, i forbindelse med plejehjem og alle mulige andre aktiviteter. Vi har rigtig mange foreninger, som der laver indsatser i forhold til børn, og vi har også en del foreninger, som gør utrolig meget i forhold til socialt udsatte grupper. Og derudover så er vi mange foreninger, som er aktive i forhold til patienter og folk, som lider af forskellige kroniske lidelser. Og alle de her mange mennesker, som der er aktive inden for det frivillige område, de fortjener respekt, de fortjener anerkendelse. Og så dem, som der gør noget ekstraordinært, de fortjener også en anerkendelse for det. Fordi det arbejde, som det er, at de laver, det arbejde, som det er, at de leverer i forhold til det frivillige arbejde, i forhold til de mennesker, som det er, at deres frivillige arbejde gør en forskel i forhold til, det er unikt, og det er noget af det, som det er, at vi virkelig skal være til. Så derfor så uddeler vi den her frivillige pris, så vi håber jo også, at mange andre så vil lade sig inspirere af nogle af de gode eksempler, som får frivillige prisen, sådan at vi kan få endnu mere frivilligt arbejde. Og vi er jo netop nu her ved at få vedtaget en ny frivillig politik i Aalborg Kommune, som jo sætter rammerne for det frivillige arbejde. Den her også i vores lokale avis afstedkommet en hel del debat i forhold til, hvad grænserne for frivillig arbejde er, og hvad det er for nogle ting, vi skal sætte fokus på der. Og det synes jeg faktisk er rigtig dejligt og rigtig spændende, at det er kommet til, at vi har fået sådan en debat i avisen, fordi det er jo ikke noget, som det er, at man kan tage for givet, at folk egentlig forholder sig positivt, men også kritisk til det frivillige arbejde i forhold til, hvor mange ting det frivillige arbejde skal løse, og hvordan man gør det. Men vi skal jo til det her med prisoverrækkelsen, og jeg vil sige, at vedkommende, som får prisen i år, er noget ganske særligt. Vedkommende er en person, som er karakteriseret ved at være en ildsjæl, ved at have en enorm iver, idérigdom, og virkelig en evne til at få sat ting i scene og få sat ting i gang. Og det, at vi har en person, som det er i forhold til den gruppe, han arbejder med, det er virkelig vigtigt. Både i forhold til de mennesker, som det er, han arbejder for, men også i forbindelse med hele det arbejde, som det er, at vi i kommunen sætter ind i forhold til folk, som det er, der har fået sygdommen kræft. Kræft er jo en rigtig træls sygdom, som desværre rammer alt for mange. Rent faktisk er det sådan, så, at der er 1250 borgere om året i Aalborg Kommune, som får kræft. Og der er faktisk også en hel del unge mennesker, som der får kræft. Der er også en del børn, som der mister forældre og andre i forbindelse med kræftsygdom. Og det blev blandt andet udgivet rigtig flot set i går omkring det. Men den person, som der får årets frivillige pris, han er formand for en lokalforening, som der arbejder meget målrettet i forhold til yngre, der får kræft. Og den forening hedder Proof of Life, og går ind og sætter fokus på en hel masse forskellige former for aktiviteter. Både at man går ind og laver en masse fysisk aktivitet i form af, at man arrangerer løb, man arrangerer rappelling ned ad Aalborg-torvet, man laver motionsstraf og alle mulige forskellige andre ting. Men også i forhold til, at man så også i forbindelse med de her aktiviteter får snakket omkring nogle af de ting, der er svære. Får snakket omkring det her svære med, at man måske på et tidligt tidspunkt i livet, hvor man burde være på toppen af sit liv, have styr på det hele, bliver ramt af noget så drastisk som kræftsygdom kan være. Det her med, at man på den ene side både ser døden i øjnene, samtidig med, at der er en masse døre, som måske man oplever lukker sig for en i ens liv. Og der er modtagerne af den her pris i år en af dem, som der er med til at få taget nogle af de der svære samtaler, også i forbindelse med aktiviteterne, og også få åbnet en masse af de her døre op igen, og få overbevist folk om, at livet faktisk stadig har umanerligt meget at byde på, selvom det er, at man er blevet ramt af kræftsygdom. For modtagerne af prisen, der handler det her om, og når det er, at man arbejder i Proof of Life, i de aktiviteter, så handler det meget om at flytte grænser. Flytte grænser i forhold til, hvad det er for nogle ting, man kan rent fysisk. Men det flytter jo også nogle mentale grænser i forhold til, når det er, at man har fået sygdom og fundet ud af, hvad det egentlig man kan med sit liv. Det handler også om at tage sig selv alvorligt. Og det handler om det her med at så tage ansvar for sit eget liv. Fordi selvom man har fået kræft, så kan man jo stadigvæk rigtig mange ting. Og der er det der med at komme fra at være offer til at være en, som tager ansvar og selv handler. Det er faktisk rigtig vigtigt. Og det som der er, at ydermere ud over alle de aktiviteter, som vedkommende har lavet, har gjort, at vi har peget på ham i forhold til at få prisen, så er det også, at han har brugt sig selv som eksempel. Han har været utrolig åben omkring sit eget sygdomsforløb. At han har tur fortælle om det,
Og i og med, at han har turde fortælle, hvordan han har haft det, og for nogle kriser, han har været ude i, så inspirerer det jo også andre til at gøre det samme. Og få åbnet op for de diskussioner, få taget de snakke. Det med at få sat ord på, og det at få snakket om, det betyder bare rigtig meget i forhold til at komme videre. Og så er han også derudover kendt som værende drivkraften i foreningen Proof of Life. En mand, som der simpelthen kan få det utroligt til at ske. En mand, der kan motivere andre mennesker til at gøre ting, som de aldrig havde drømt om før. Og derfor så er jeg rigtig, rigtig stolt over at kunne sige, at modtageren af årets frivillige pris, det er Anders Steffensen, som der er formand for Proof of Life. Kom herop, Anders. Nu hvor vi har det, så kunne jeg da godt tænke mig, at du måske sådan kunne delagtiggøre lidt forsamlet i. Hvad er det, der får dig til at lave det her store, uanmeldte stykke arbejde i forhold til Proof of Life for alle de her mennesker, som har fået kræft? I bund og grund, så er det... Da jeg besøg i 2. oktober sidste gang, så lovede jeg mig selv 3 ting. Det ene var, at jeg skulle løbe maraton. Det andet var, at jeg skulle skrive en bog. Og så det sidste, det var, at jeg så skulle gøre noget for kræftramte. Og de første 2, dem har jeg næsten... Jeg har løbet maraton, og jeg er med i en bog. Og så har jeg også gjort det med Proof of Life. Og det, der betyder meget for mig, det er, at når man starter med at genoptræne, og så ser man at komme ud i de steder, hvor vi bor, så var det en stor gruppe ældre mennesker, som trænede der og gjorde det. Og så stod jeg der med mit AC/DC og mit Metallica. Og så stod jeg og kiggede på de der 2 damer, som sad på en stol med en hund og SIV 413. Og så følte jeg mig noget kajtet. Og så tænkte jeg, det skal vi gøre noget ved. Så derfor opdagede jeg foreningen Proof of Life, som lå i København. Og kontaktede dem og fik organiseret, at vi kunne få lov til at starte heroppe. Og sidenhen er Aarhus og Odense og Skanderborg kom med os. Så nu er vi en landsdækkende organisation. Så det er super. Med prisen, der får du for det første sådan et diplom her, som det er, du kan bruge til at hænge op. Du kan hænge det op derhjemme, hvis nu det er, at du nogle gange gerne vil minde om, hvorfor det er, at du laver alle de frivillige arbejde. Hvis jeg har nogle foreningslokaler og sådan nogle ting, så kan du også hænge det op der, fordi det er jo sådan set også en pris til hele foreningen. Det her med, at det du og foreningen har været med til at skabe sammen, det rent faktisk er blevet så godt som det er blevet. Men det må du finde ud af, hvor det er, at du synes, at det gavner bedst. Og så er det også sådan her, at i forbindelse med prisen, så følger der også nogle penge med. Ja. Og i gamle dage, der var der sådan noget med, at så havde man sådan nogle checks, og så overrakte man dem ind. Og så siden da, så er det blevet sådan noget med nemkonto, og jeg ved ikke hvad. Og nu får du sådan en kedelig formular, så du så skal udfylde. Skal du se et beløb på? Du kan jo prøve, men nu er der jo sat et beløb på, men man kan altid prøve det ved at slette et komma. Altså, nu er slettet kommaet herinde, så vil de der 5.000, de vil så blive til 500.000. Men så vil vi nok sætte kommaet igen, vil jeg så sige. Men der følger i hvert fald 5.000 kroner med, så det er, at du kan bruge til de ting, som det er, du har lyst til. Og jeg vil gerne sige, at jeg har jo fulgt foreningen med, fordi jeg synes jo, at I har været meget synlige også i forhold til de ting, I har lavet. Og udover det her med, at I har fået lavet en masse aktiviteter for mange af dem, så der har fået sygdom, kræft og er yngre, så har I også fået skabt en utrolig stor synlighed i medierne i forhold til det, så der har gjort, at der er også mange, der har forholdt sig til netop det her med at sige, at når man er åben for kræft, hvad sker der så, hvad er det for nogle vilkår, man har? Og den samfundsdebat, den synes jeg faktisk er rigtig vigtig at tage, fordi at det jo netop er ganske særligt at få kræft i nogle lande. Så stort tillykke med prisen, og tusind tak for arbejdet, og jeg håber virkelig, at vi vil se dig mange år fremover være med til at udvise et lignende engagement, fordi det er altså helt forrygende, det sådan, at du udretter. Tak. Så har jeg også lavet sådan lige lidt, ikke? Det er jo noget specielt.
specielt at få sådan en pris her. Det er jo ikke... Jeg kan huske, at jeg blev kontaktet for 3 uger siden, så tænkte jeg sådan, ja, det er jo bare sådan et eller andet. Men så synes jeg faktisk, at jeg bliver meget bedre over at få den her pris, og jeg synes, det er specielt i forhold til, at det virker helt naturligt for mig at gå i gang med sådan noget her, fordi jeg får en masse energi af at lave de her aktiviteter, når jeg ser andre mennesker komme med. Inden for den sidste uge er der kommet 3 nye medlemmer ind i vores forening. Og hver gang der kommer et nyt medlem, så kommer der en ny historie. Og hver gang der kommer en ny historie, så kommer også min historie kommer på, men den andens historie bliver også en centrum. Så for det er inspirerende at høre, hvad de andre de har, og hvor de kommer fra, og hvad det er. Og så synes jeg også, det er specielt i forhold til, at EU har bestemt, at det her år her, det skal være et frivilligt år. At det også når til Nordjylland og til Aalborg. Og så er nogle lidt trætte af Nordjylland. Det er sådan, jeg forsøger altid at udstille i forhold til Danmark, at vi er her alle sammen. Og så er det en anerkendelse fra Aalborg Kommune af, at de sætter fokus på, at vi skal arbejde med det her. Og så samtidig så vil jeg også gerne takke Kræftens Bekæmpelse for hver gang jeg kommer dernede med alle mine kopier og skal have kopieret og have lavet noget og sådan noget, så siger de altid ja tak. Og så ordner de det, og så kommer det ud den anden, de er foldet og det hele, og det kører bare. Så det er jo fantastisk, at det kører sådan. Og jeg håber selvfølgelig på, at samarbejdet vil blive ved med at køre. Og det bliver spændende med det nye hus, vi skal have. Og så har Aalborg Kommune givet os lov til at komme ned og træne ned i Sundhedscenter, ned i Nordkraft. Og bare det, man kommer ind i Nordkraft, altså det er et unikum, tror jeg det hedder. Det er jo fantastisk at komme ind i lokalet med at se det nye og det gamle, og så få lov til at træne der på kvitterfrit. Kan vi komme ned og træne alt det, vi har lyst til. Jeg har fået nøgle derind til, og Lisbeth derinde, for hun er altid meget åben for, for ting, vi kan gøre. Lige nu er jeg ved at arbejde med noget, vi skal lave crossfit dernede, hvor vi skal have reb op i lofterne, og have nogle store ting derinde, vi kan stå og gå og løfte med. Og så siger hun, det finder vi ud af, siger hun så. Så det er jo fedt, at der ikke bliver sådan bremsen. Så endnu en gang mange tak. Op, vi kan lige få taget et billede af jer. Jeg skal have Anders' familie op. Der sidder 2 her, hvis der er nogle flere. Thomas også. Hvor er nogle forældre? Hvad får du også der? Sådan her, så vi kan lide. Det skal altså flere gange, for det er sådan ikke hænger ved først her. Nu skal vi se, når vi skal smile. Det er roligt at gøre. Har I snart taget op? Ja, det må det være. Nu må det være godt.